Og jeg prøver at lægge også sådan, at du kan få vinkel på højre side her. Ja. Go, go, go. Det tror jeg rammer med outpost. Ja, jeg ser den ene i vandet her. Ja, jeg er heroppe. Jeg er heroppe. Nice. Nice. Just dumbass. You suck. Flæk jamt den anden også, mate. Flæk jamt den anden også. Nice sword charge, bro. You're dead. Ud på dig skåret hurtigt. Ja, ja, kom her. Jeg har mistet vinkel på dem. Jeg lover lige deres anker her. Ja. Bare lad være med at dø til dem, det er vigtigt til. Ja. Fordi jeg har sgu lige lidt lang tid. Men har de, de har huller nok, jeg har ikke. De har vel lidt huller. De er begge to døde. Nice, nice, man, altså. De er halvvejs op. En af respawnet på basen. Ja. Han lige ramt med blunder, ild og han er pisoen her. Ja. Det er vi nok også. Ikke sten. Der var en fucking sten, man. Ups. Er de begge to døde igen? Ja. Kan vi have blå, der kommer nu? Ja. Nice fucking chest steal, altså du er en fucking...